har, Morgård. Jeg er barista og chefbarista på The Coffee Collective her på Frederiksberg. En ud af vores tre kaffebarer. Passion af kaffe. Kaffe. Jamen, jeg startede egentlig med ikke at kunne lide kaffe overhovedet, da jeg var helt lille. Det der jo også smagte min mors instant kaffe. Det var ikke særlig godt. Så flyttede vi faktisk til Tyskland i et år, fordi min mor fik et arbejde i Bonn, hvor min familie tilfældigvis også boede. Og der smagte jeg en kaffe på min onkels café, og det satte ligesom gang i noget. Og så flyttede vi tilbage igen, og min far han åbnede en kaffebar på Frederiksberg, som desværre ikke åbent længere. Men der skulle jeg så også arbejde, og der var jeg cirka hver dag. Jeg startede gymnasiet på det tidspunkt, så hver dag til skole, og hver weekend var jeg derinde. Og så begyndte hele den her kaffepassion og interessen virkelig at blomstre op. At det at være barista er jo egentlig noget, der er begyndt at blive mere og mere, jeg vil ikke sige anerkendt, men det begynder at blive mere accepteret. 9 ud af 10 gange, så vil mine venner også altid sige, at de har fået videre deres mødre, mig selv inkluderet. Nå, er du ikke snart færdig med det her kaffefis, skal du ikke få at finde dig et ordentligt arbejde? Fordi det er jo en slags bartender, om man vil. Er der mange, der ser det som, man slynger bare noget kaffe ud over en disk, og så er det det. Er der mange, der tænker det som, så ofte vil det blive efterfulgt af et spørgsmål, hvad skal du så efter det? Altså, jeg har valgt at være barista. Det er en valgt profession for mig. Altså, mit mål med kaffe er for det første, at der er en gut, der hedder James Hoffman, som sagde noget rigtig fedt, synes jeg, med hensyn til kaffe, at man bør stile efter at lære en ny ting om kaffe hver dag. Det fede ved kaffe, det er, at det er så nyt et produkt stadig inden for special kaffe i hvert fald. Så man kan altid lære noget nyt, så det er det, der ligesom driver mig. Og det at kunne fortælle andre folk, at kaffe er noget, der er super fedt.